Goddag igen, og velkommen til vores ugentlige rundtur her i regionen. Så kom vi ind i 2024, og der har jo været rigtig gang ind her i december måned, man må sige. Vi havde jo først Pia, den store storm, orkan, og så har vi så haft nogle fantastiske juledage og nytår. Og nu her i starten af 2024, så har vi jo fået ryddet op i computerne og tømt for alt, hvad vi havde lavet igennem 23. Og der lå nogle optagelser tilbage, som ikke har været brugt, og som jeg egentlig synes kunne være meget hyggeligt lige at starte året op med. Det er altså musik, og der er til alle, uanset hvad man godt kan lide. Og vi ligger ud nede i midtbyen, nede på noget, der hedder Not Your Usual, som er en vinbar, som har nogle hyggelige jazzarrangementer. Og det, vi skal høre nu, det er David Dunbars trio, som spiller klassisk jazzmusik, ukompliceret, tre mand, ikke noget med store arrangementer, men sådan helt ned til rødderne. Og det er hyggeligt og søde, og jeg kan kun anbefale for jer at gå ned, undersøge på nettet, hvad der er af musik, og så tage en tur ned og høre noget af det. Og så skal I huske, at alt, hvad vi sådan sender, bliver også lagt ud på vores YouTube-kanal. Og det er jo svært at finde rundt. Der er jo millioner af forskellige kanaler i hele verden på YouTube. Men hvis man går ind, og jeg går ind på YouTube, og så skriver VLTV, så kommer vi op som en af de første. Der er vist langt nogen i New Zealand, der har en kanal, der også hedder noget lignende. Men I kan meget hurtigt se, at den kommer op Vesterbro Lokal TV, som er det helt originale navn på vores lille station. Men jeg synes, vi lægger lidt ud her dagen og det nye år med lidt hyggelig musik. Så en hyggelig aften ind i mit byen. Og god jazz. God fornøjelse. Fantastisk. Det er virkelig hyggeligt. Det er bare sådan noget utroligt fint ved at høre noget stille og roligt musik live, og så kunne sidde og hygge sig med et glas vin eller nogle små snacks. Det var tilbage for ja, meget tidligt foråret, og det har bare ligget, de optagelser. Og der har ikke rigtig været plads til at få dem selv, så det er hermed gjort.
Når vi nu har været rundt i København her hen over året, så støder man på mange pudsige ting jo. Det må man sige, vi har haft mange spændende oplevelser, som vi har delt med jer derude. Men en sommerdag, jeg tror faktisk, det var efter vi har været nede og lave arrangementer nede på DAC med, at man var ude at gå, arkitekt rundturen i København. Der var en tur nede på magasinet, som vi kan se her bagved mig. Og der sidder man lige pludselig og tænker, at det er jo helt unikt, at vi har en by som den, at vi kan sidde i strandstole midt i København. Så jeg stiller lige om til mig selv, ja, for et halvt års tid siden. Hvad er vandret siden da i dag, men nu kan jeg selv lige se, hvad det var, de havde at byde på dernede på Kongens Nytorv. God fornøjelse. Vi har snart så mange gange hørt det der med, at det er så livable i København. Nu er der lige kommet en ny stor undersøgelse fra Forbes i USA, hvor der står også, at det er number one by at bo i, det er København. Fordi det er så livable, og vi er så søde og rare mennesker, og der er så meget god plads og søde betjente og kortere arbejdstid i Danmark og 52 ugers barsel osv. Men vi har også det her. Og det er ikke hvide sandstrande som andre steder i verden, nej. Men så laver vi der bare nogen med en petangbane og skulpturer i sand i baggrunden. Og som den skarpe københavner kan regne ud med Magasin, så er vi faktisk lige hernede på Kongens Nytorv. Det vil være et år siden, vi også var nede i høj solskin, da det var starten på Tour de France. Og nu er det så her, starten af juni måned, og det er den første dag med overskyet, men det holder os ikke tilbage. Vi er jo lidt vikinger, så selvfølgelig benytter vi, at der er nogen, der har lavet en improviseret strandbar midt i byen, med alt for køber glipklapper og stusser og hørskjorter, alt hvad der hører til. Så det er jo bare fantastisk, at vi har det her midt i vores by. Så en lille hilsen herfra midt i København, i en strandstol på Kongens Nytorv. Não reparei lá na ressaca da minha vista quando acordo sem você querer. Repare não, se pareço ou sou maluco, tanta coisa por dizer, querer. Não seja esse fantasma. A coisa mais linda. Na segunda vez que nós dormimos, eu estava por dizer: amo você. Eu disse baixinho, e o vento fantastisk hyggelig
eftermiddag, og man kan næsten mærke den der dejlige stemning af sommer og glæde, der var i byen der. Nu skal vi over en lidt anden boldgade musikmæssigt, fordi et af de steder, hvor der også altid er fest og stemning og glad musik, det er nede på omkring området nede over for Nationalbanken, hvor Kajakbar ligger. Der er jo også uden for sæsonen, når det ikke lige har været højsommer, så er der også arrangementer der. Og vi skal ned, og der er meget crowded, og det er meget sådan back to basics også. Det er små lokaler og lille scene, og så bare noget glad musik. Og det er over i rockgenre, må man sige, for fuld fart på, for det er nemlig Ockelheimers. Og det er Ockelheimers, har vi haft med før, og de kan virkelig bare banke en fest op. Med få primitive midler, og så hjælper det altid lige at have to ovler med. To gode, store. Det ene stort gedin hammernovl, og så bare give en gas. Og det må man sige, folk er op og stå alle sammen og hoppe rundt og bare nyde den gode musik. Så her er lige et lille glimt af et arrangement her på Kajakbar i deres lokaler. Og når I ser lokalerne, så tænk på, at det er altså faktisk ned under broen. Så når I kører hen over Knippelsbro, så ligger der faktisk en fantastisk bar. Fantastiske lokaler nedunder, hvor I bevæger jer. Så lad os få lidt gang i den. Det her, det er Ockelheimers. We'll be right back.
Virkelig også helt kaosagtigt. Det er meget svært at overhovedet få nogle stille og rolige og gode billeder, når at hele gulvet og alle folk står bare og hopper omkring en. Så det er, som det blev. Men det er også noget af stemningen. Og jeg vil sige, at hvis man synes egentlig, det lyder spændende med det der old-musik på den måde der, så gå ind og kig i beskrivelsen under her programmet, fordi der ligger faktisk et link til et sommerarrangement, også nede på bar, men det var udendørs, det var så hans aften, hvor The Orgelheimers, de også underholdte, og der var også bare fuld tryk på, og alle var op at danse. Så hvis man har brug for lidt glæde, og lidt fest og lidt farver, så gå ind og tjek det program ud. Det kan stærkt anbefales. Ja, så er hans aften. Sådan var det. Der er også nogle spontane arrangementer i byen. På den måde, at det er ikke lige noget, man har læst om. Det er ikke lige noget, man har set på. Det er ikke noget, der er blevet sådan reklameret op. Måske lige en snæver kreds, dem der henvender sig til, men os andre, måske lidt mere senioragtigt, har ikke lige set noget og hørt noget om det. Og sådan skete det også en dag her i efteråret på en god tur over ved Sankt Hans Torv. Så hører jeg, at der er lidt musik, der sker lidt nede af gaden, nede omkring det store diskotek Rust. Der var noget scene, og jeg gik ned og kiggede, og der var så rap. Klassisk rapmusik, hvor der bare bliver snakket i en strøm til noget beats, der kører bagved. Og det er selvfølgelig måske ikke lige min kop kaffe lige der, men når man sådan står og hører lidt på det, så bliver man også lidt fanget af, hvor utrolig dygtig det er til at sætte ord sammen og få det serveret på den måde. Så nu skal jeg høre, at det er en af de sådan, hvad jeg ved, kendte danske rapper. Det er Monte Carlo, som er på scenen. Og det er bare lige et kort brudstykke også for lige at vise jer noget af det, der sker omkring i byen. Og det her er forbindelse med en større festival omkring lige fra med racisme og hjælp hinanden. Og, ja, masse. I kan gå ind og læse mere om det. Det hedder REACT. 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 Som står bag arrangementet dernede. Og det kommer igen også i 24, hvis I lige tænker, hov, det vil jeg godt ned og høre noget af. Det var fantastisk glad. Det var slet ikke sådan noget, hvad skal man sige, man følte sig ikke sådan, det var sådan, stemningen var sådan tung og troende. Det var utrolig glad og frisk, og alle folk stod bare i klipklapper og drak øl og schusser. Men nu giver de ordet til Monte Carlo, der går på med et af de der klassiske, af hans klassiske, rapnummer, og så har han så en lille purk, kan man godt sige, 13-14 år gammel dreng, med på scenen også, som kan noget helt usædvanligt. Og det blev jeg altså meget fanget af. Jeg skulle bare lige have haft en hurtig øl og hørt lidt musik, men det var imponerende. Det var det virkelig. Her er et klip af festivalen derovre, på Nørrebro, og jeg kan kun anbefale at gå ind og læse mere om programmet for i år, her senere, det kommer der også en gang til efteråret, eller her over sommeren i 24, men det var forrygende og fantastisk. Så nu er der altså virkelig en helt anden boldgade igen i musik, det er nemlig rap. God fornøjelse. Vi har alle fucking muligheder. For ikke at lade det være den der, jeg er jo bare, hvem fuck er du, man? Jeg er bare en stille og rolig gut, ikke så god til klokken, så aner tit ikke, hvad min tid skal bruges til. Men hvem er du? Er du sådan en fin i hatten type, der er så ved? Kun kan synge med på melodien, hvis du selv er bag klaveret. Jeg er bare en virkelig glad, fælder med det helt rigtige film og det forkerte mad. Men hvem er du? Er du sådan en firkantet? Kæft og slug, jeg skal hjem af en nu tyk. Jeg er bare en chillet du, der foretrækker løstøj fra min depot frem for de fine sol. Og klipper shorts af mine gamle bukser, sumper, kort kaffe, plejer min dromedarpukler. Der er ikke nogen, der skal fucking sige, hvad vi ikke kan. Nu skal jeg hilse på en ven, jeg har. Han er 13 somre gammel, og
Han hedder Louis. Han kalder sig også Once, og han bruger sin stemme præcis som han har fucking lyst til. Og hvis ikke at vi skulle collab her i dag, så ved jeg ikke hvornår vi skulle, men det bliver forhåbentlig ikke sidste gang. Han taler et helt magisk sprog. Hallo, er der en, du har en mikrofon. Han taler et fuldstændig sindssygt sprog. Lav noget larm for ham. Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Er I klar? Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Okay. Sig det gør rap på det billige natbær. Tænk det ikke fat hat, som en billig snapback. Sig det gør jab til det billige backcast. Tænk det stikke rap track, tænk det skidt og sat fast. Ind i gang gang, kom i chili snack track. Det går mine turn hack på din nickelback swag. Shit og half ass, har det mille let frag. Kun de spille en bræts blad, du vil din ikke have mørs. Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Mange det win-win, hvor tak det blind. Ingen der bakker for ingenting og snakker på himlen. Men jeg kan det pimpe ind og bakker på lipsync. Jeg snakker på instinct, så hvor er på app som LinkedIn. Og mange går bims, ingen hak det spin. Svimmel det bakker betjening. Det nakker på begge swings. Bare det kan ching ching. Kom så min skin, så hvor flex op det ben spænd. Det trækker gevinsten. Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Kom. Lad være at sige, hvad jeg ikke kan. Kritiker, de nikker til mig, stikker det med mit og fingre. Vi de kigger, vikker lidt og ribber vildt til de fitter. Bimmer, den er klinder, vi tager det for bitter. Til det forsvinder på fitter, sætter på det timet. Du kan sætte på pitter, der svitter. Vikker det for selv, du kan blive der. Vi sætter ikke, det var kun det sikkert ligge pitter. Du vil gøre de pikker lidt, når vi kan længe spænde, som en siger med sig. Okay. I er nødt til at lade være med at larme, så I kan høre, hvor I kan tjekke ham ud. Hvor kan man tjekke ud? Instagram, UNZ_BBS. Let's go. Tak, fordi du gad at gaste, min ven. Det er ikke sidste gang, håber jeg. Ja. De giver den gas, det gør de samme. Det må man sige. Det var lige en opsamling, sådan lige, vi har lige fået tømt lageret, og der lå de her ting tilbage, så dem fik I lige her serveret. Der er jo ikke sket så meget her, vi er kun i starten af januar, så vi skal lige have gang i alle ting, men det ligger og venter. Jeg kan allerede se, hvad der ligger arrangementer sådan
inden for den korte fremtid, der er, vi skal både til Sverige, og der er jo bryllupsmessen, skal vi vel over lave noget modeshow på, og så har vi jo allerede starten af februar, har vi jo den store rejsemesse i Herning, hvor vi også tager en tur over for at se, hvor skal vi hen, hvad skal vi opleve i år. Og så kommer det altså bare slag i slag. SMK har også et ny udstilling i januar, så hold øje med os på kanalen. Og som sagt, når vi sender det på fjernsyn, hvor I måske sidder og ser det nu, så er det jo kun i løbet af den uge her, hvor det bliver sendt 5-6 gange. Og så må vi jo ikke sende det igen. Så skal det være nyt ugen efter. Det kræver ligesom Kulturstyrelsen, der er med til at sørge for, at vi kan lave det her fjernsyn. Men det er jo synd, at de programmer bare ligger og set en eller to gange af nogen, men folk vil op og have set det mere. Så derfor så vil jeg råde jer til at gå ind og finde det på YouTube. Det koster ingen penge, når det koster noget, det er bare at gå ind og finde det, og så find VLTV. Og så kan man jo klikke på den og det, der hedder abonnere på kanalen. Det vil sige, at når du åbner din YouTube, så kan du se under abonnementer, så vil du kunne se vores lille logo for VLTV. Og så kan du gå på jagt, fordi der er programmer for de sidste 6-7 år, der ligger masser og masser af udsendelser. Og når man først lige selv går ind og kigger lidt på det, så opdager man, gud, det var da også et godt program. Der var der et utroligt interessant interview. Boris har jo lavet rigtig, rigtig mange programmer om alle de forskellige politikere inden Christiansborg. Så der er masser at dykke ind i, og der er nogle af de politikere, som på daværende tidspunkt slet ikke var i Folketinget, men var sådan kommende folketingskandidater. Og det er jo interessant og sjovt at se, hvordan det så er gået dem. Så har vi hele serien med de brune værtshuse om alle de små skønne steder herinde i byen, som desværre mange af dem er lukket af, men man kan jo gå ind og sidde og nyde sådan et flashback til fortiden. Så har vi jo alle vores arrangementer nede fra Dansk Arkitekturcenter, Morgendag, hvor der er en lille samtale tidlig tirsdag morgen, hvor at man stiller fokus på nogle af de problemer og de stillinger, vi skal tage i en stor by som København, omkring vores boliger, og hvordan vi skal bygge, og hvad vi skal bygge med, og hvor vi skal bygge hen, og hvor meget vi skal bygge. Og der ligger en hel serie også om det. Så jeg kan kun anbefale, at hvis I synes, det er meget hyggeligt at sidde og se noget ud over de store polerede kanaler, og hvis I bliver lidt trætte af at sidde og se reality-tv eller serier, så dyk ned og sidde og se. Det er ligesom at sidde og se en lokalavis. Det vi laver, det er faktisk som lokalradio med billeder på. Så den er givet videre til jer. Jeg synes, jeg skulle gå lidt på jagter, og det, hvis I finder et klip, kan I jo sende det til andre. Det er bare at sende det som en del med andre, så kan de jo gå ind og se det også. Og hvis det er noget, der er tekster på fjernsyn af, så ligger teksterne også derinde, man kan klikke og vælge. Og faktisk er det blevet så smart nu, at man kan klikke og vælge det sprog, man vil se det på. Hvis det er tekstet på dansk, og vi har lavet tekstningen, så kan YouTube gå ind, og så er det på, ja, faktisk alle sprog. Når jeg går ind og kigger, så er der fra arabisk og kinesisk og spansk og engelsk og, ja, you name it, og det er der. Og det vil så sige, har man nogen, der sidder i udlandet, man godt vil vise et eller andet, man synes, det er interessant, så kan man bare sende det, og så kan de så se det under tekstet på deres eget sprog. Nok om det, vi har et kæmpe langt program for os i det nye år, med masser af dejlige stunder i vores dejlige hovedstad. Så herfra skal lyde et rigtig godt nytår til jer alle, og jeg glæder mig til at se jer, og det vil jeg de andre også gøre her. Så følg os, og så skal vi nok vise jer noget af det, der sker i vores dejlige by. God fornøjelse, og godt nytår.